næsten alle tandlæger er forskellige. Den er så lidt nyere. Så de har jo nok fattet, at den laster for lidt. Den har lige fået, den har lige lastet 13 kilo mere. Men det gør også en forskel, det 13 kilo, det er så meget bagage. Så lad os lukke den ned. Se. Den trækker så noget mindre. Det er også lige meget, det er så hellere for, at den skal laste noget mere. Så nu er den oppe på 700. Så der er så 100 kilo hver person. Så den kan man altså godt, det vil være helt vildt økonomisk, at syv mennesker deler en benzinregning. Så det er meget, meget økonomisk, altså hvis der er folk deler benzinregning selvfølgelig. Men også selvom der er 4-5 mennesker, selvom der er 4-5, der deler benzinregning, vil det stadig være billigt. Så kan sige, der er 5 gode sæder. Men altså, man sidder bedre på 5 mennesker i sådan en, end en stationcar. Sidder bedre 3 mennesker her, end sådan 3 mennesker på et bagsæde. Så godt tage på, se, der er de tre rigtige sæder. Det er ikke sådan et bagsæde, der er nærmest det er til 2 personer. Så det er den mest økonomiske supersoners rejsebil indtil nu, men jeg har ikke kigget færdigt, men jeg kan altså ikke få for 50.000, men det kan jeg om 10 år. Om 10 år kan jeg sikkert få den der. Så en 2019 model. Nej, hvis man rejser 5 mennesker i sådan en, og deler benzin, så er man altså, kan man altså komme og så sove i bilen også og lave mad selv. Og sådan noget stormkøkken med, og have sådan et telt op på taget. Sådan et tagtelt. Så kan man altså komme billigt rundt. Ikke billigt hård, prøv at se der, 29,7. Der er en ny en der. Space Touring problemet er bare, hvad den laster. Så det er jo, hvis den laster 700, så er det totalt favorit. Så den er jo super økonomisk, men det er også en god rejsebil til en familie. Så gode sæder også. Så bare spørgsmål, hvad kan last? Se, 3 gode sæder. Så der er 5 gode sæder, ikke? Se, hvor meget plads der er. Så er det så spændende. Så den trækker godt 1500 kilo. Og laster dårligt, desværre. Så sådan er det, desværre, det gør de. Står ikke på bred nap, og der er nok under 91. Så skulle lige kunne laste 100 km, det gør den ikke. Men det er jo fint nok til 5. Altså, der kører så langt på liter selv. 5 mennesker. 5 mennesker kan godt rejse. 5 mennesker kan rejse med sådan en lille 10-20 kilos task. Så den kører nærmest 30, den kører ekstremt langt, men det kan godt være, at den kører 18-19 km. Lad os sige, at den kan køre 20 km literen. Det er ikke sikkert, den gør det nok ikke, men lad os sige 3000 km divideret af 20. Det er 160 liter gange 15. Det er 2250. Og så er det 5 mennesker. 5 mennesker deler dybden med 5.
450 kroner. Så det er jo sådan alligevel 5 mennesker deler regning. Så du kan ikke tage afsted 7 voksne med bagage, kan ikke gøre det 600 kilo. Så det kan du i den der lige op på 700, laster 100 kilo mere. Den laster 100. Du siger 6 mennesker. 6 mennesker vil kunne så gøre det samme igen. Så det skal sige, den kører 19, så lad os trække 9 fra, lad os sige, den kører 19, så 3.000 km divideret med 19 km liter, det er 157, det er 158 liter gang 15, 2.370, så divideret man med 6, det er 395 kroner, så den er altså billigere. Den her er altså billigere at dele. Fordi der kan sidde 6 mennesker. 6 kan der være. 6 mennesker. Og så 100 kilo til bagage. Den her kan der være 5 mennesker og 100 kilo bagage. Så selvom den kører længere, den kører meget længere på literen. Så den er billigere med 6 mennesker. Så det er meget, det er næsten 30. Det er så imponerende. Det er så imponerende, de kan gøre det. Men altså, du kan sagtens tage 2 voksne og 3 teenagebørn. Kan du sagtens 3 voksne og 2 voksne, 3 teenagebørn. Og så en masse bagage at tage på ferie. Så det er en super god økonomisk familiebil. Så det kører helt vildt langt jo. Men altså nu er vi jo ved at overgå til elbiler. Så jeg ved ikke, hvordan man skal beregne, hvad det koster at rejse med en elbil. Det er jo noget at gøre med, hvad det koster af strøm. Så jeg vil kigge videre. Jeg prøver at se, om jeg kan finde sådan en. Sådan en Peugeot der fra år 2000. Men altså mange af de her bilmodeller, de er så udgået, fordi de er ved at kunne lave elbiler nu. Så jeg tror, de er ved at stoppe. De stopper salget af sådan nogle biler her. Det bliver vist forbudt, jeg ved ikke om det er 2030 eller sådan noget, eller 35, jeg kan ikke huske det. Det bliver forbudt at sælge sådan nogle biler med brændstofmotor her i EU. Der er en fra 2021, BMW. Den ser også lækker ud. Men altså, de ligner altså hinanden. For mig ligner det sådan en kasse med 4 hjul på. Og det der er så også nogle billige. Der er ikke noget som helst eksklusivt. Det er nogle billige sæder. Det er billigt plastik. Det ser billigt ud. Men altså, det er jo ikke nogen billig bil, men det ser billigt ud indeni. I forhold til sådan en. Det er ikke sådan noget billig plastik. Sådan ser det altså lidt mere lækker ud.
Det er også noget af plastik nu, men det ser sådan lidt mere lækker ud. Det ligner også en lidt billig plastik. Der skulle være sådan nogle træpaneler. Sådan noget lakeret af mahogni og sådan. Lidt der er træ. Så vil det være hyggeligt at bo ind. Det er jo mit hjem. Så jeg kommer ikke til at købe et hus til mange millioner engang, men jeg har godt købt sådan en. Jeg har godt købt sådan en dengang, jeg har betalt mange gange mere til de der online lån. Godt købt sådan en. Måske ikke sådan lige, jeg kan ikke nå at spare op, fordi jeg kan nå at spare 3.000 op om måneden, så kan jeg spare 36.000 op om året, så det vil tage mig mange år at spare op det der. Så 160.000 dividerer med 160.000 dividerer med 3.000 om måneden. Det er 53-54 måneder. Det er jo så, det er mere end 4 år. 4 år er 48 måneder. Så det er 4,5 år. Altså 48 måneder gange 48 måneder, det er 4 år, og så 6 måneder, det er jo så 54 måneder gange 3.000 måneder. Ja, det er 162.000, så det vil tage mig 4,5 år at spare op. 4,5 år at spare så mange penge op. 3.000 måneder, så. Så det er altså ikke tid til at vente. Fordi det er ikke sikkert, at jeg lever om 5 år, jo. Så det gør. Så er det 32.000 i udbetaling. Jeg skal så bruge 35.000 i udbetaling, og så et billån. Kunne man også gøre, men altså skal jeg gøre det nu, ikke lige nu. Og jeg skal stadigvæk have mindst 20-30.000 på mit bankkonto. Hvis jeg køber ind til 60, man kan sikkert få sådan en billigere, man kan få sådan en til halvdelen af prisen. Man kan få den her meget billigere. Så lad os se, hvad den kan laste. Så den laster lidt under 700, men det er altså ikke nok, det er altså ikke nok til 7 voksne. Hvis du skal en måned til Spanien, hvis du skal køre rundt 7 mennesker et måned som bil med 7 rygsæk og køletaske og sådan noget, så er der mangler lige 100 kilo. Ja, den ser billig ud. Det ligner sådan en varevogn. Så lad os lukke den ned med, det er en god bil. Selvfølgelig er det en god bil. Så der er en der. En Peugeot 2000 kører 28,9. Så er det spændende, hvor meget den kan laste. Om det er mere eller lavere end 700. Så den er, det er en pæn bil. Så det er også en super økonomisk familiebil. Så også smart ud. Det er bagsæderne. Det er også nogle billige sæder der. Nej, så man forestiller sig BMW, det er sådan lidt mere eksklusivt og lækkert. Den er også meget planlagt at se, hvad den kan laste. Trækker 1200. Det kan godt være, at den kan laste 720 kilo. Så. Nå, så gør det det. Den anden der. Den kunne trække 1200 også. Og laster 702 kilo. Lad os se, hvad den kan. Jeg tror, det er under 700. Ja,
master helt vildt dårligt. Under 600. Så du er så dårlig nok til 5 voksne. Du kan dårlig nok rejse afsted 5 voksne sted. Det er 5 voksne med sådan lidt bagage. Så det er så ikke særlig godt. Så må lige have den åbne alligevel, fordi